Jonas kan... Nej. Jo. Den var ikke klar. Han var ikke klar. Ja. Og jeg hedder Jonas Kjær, og jeg vil fortælle om, når det offentlige møder og samarbejder med det private, eller som jeg kalder det, når Lilla Blæ møder Blå Bankmand. Det handler om UCC Campus Carlsberg. Det hele startede med et jobopslag, hvor der stod, at UCC de søger en projektleder til at implementere vores strategi. Og kludet var, vi vil gerne være en strategi i EU Campus om nogle år. Og hvad så? Fordi der var ikke andet, men jeg søgte jobbet alligevel, og jeg fik det. Og så måtte jeg jo bagefter finde ud af, hvad er en campus? Hvad vil det sige at være en campus? Hvorfor vil vi være en campus? Hvad skal vi med en campus? Hvor skal den ligge, den her campus? Skal den være derude på en øde ø, eller skal vi ind til byen? Hvad er det i det hele taget, vi har gang i? Og det var en større proces med en stor organisation og en lille organisation, og mig selv og alle mulige. For vi skal også finde ud af, hvad det er, vi skal bygge. Skal vi bygge et stort hus, eller skal vi være fragmenteret? Skal vi bygge, som sagt, centralt, eller skal vi have gang i noget, hvor vi skal skabe relationer mange steder fra, mig, relationer, verden osv. Og vi skal også finde ud af, om det er os selv, der skal bygge, om det er nogen, der skal bygge for os, hvordan det skal bygges, hvem er det, der skal bygge, eller om vi skal bygge sammen med nogle andre. Til sidst så fandt vi ud af, efter 3 års proces, at vi skal bygge sammen med nogle andre. Men hvem er UCC? UCC er en undervisningsinstitution, lærere, pædagoger, primært i hovedstadsregionen. Der er 10.000 studerende, det er primært unge mennesker, som har et liv. Men det er også uddannelse. Det er uddannelse om faglighed, det er partnerskaber, det er partnerskaber med kommuner, med regionen. Men det er meget, hvad skal vi sige, offentligt. Det kommer fra 22 institutioner, der blev til én. På landsplan er der 7 i dag. 7 professionshøjskoler, som tidligere var cirka 125 seminarier, der i dag er lavet til én. Eller til C7. Så i bund og grund, så kan man godt sige, at vi kommer virkelig fra det, man vil kalde en lilla blæ. Der er nogen, der siger, at det er en badeblæ, det der badebuks, men jeg mente, det var meget godt billede på en lilla blæ. En lilla blæ, den bliver revet i stykker, når den møder en pitbullterrier. Hvad sker der, hvis den møder finansmandens pitbull? Det fandt vi ud af, da vi mødte Gordon Gekko. Fordi vi fandt ud af, at vi ville samarbejde med Carlsberg. Vi ville samarbejde med nogle af de største virksomheder i Danmark. Fordi vi ville simpelthen have det fedeste campus, der var. Så skulle vi lige finde ud af, hvem er det egentlig, der skal være involveret her? Fordi i starten, der var det bare mig og rektor og en finansdirektør, og så lige nogen fra Carlsberg, nogle andre. Så vi skulle finde ud af, hvem skal være med i sådan en proces. Der var jo blandt andet UCC, der var en stor bestyrelse, og kæft, hvor er bestyrelse træls og skulle arbejde sammen med, når de stiller krav. Der var selvfølgelig en ledelse, og så var der lige 1000 medarbejdere, der alle sammen gerne ville være involveret, men det klarede vi. Så var det jo, da vi skulle arbejde sammen med alle de her finansfolk, at vi skulle teame op, fordi finansfolkene sagde jo, de kan de ikke. Så vi skulle ud og fatte nogle økonomer. Vi tog en af de store finanshuse, PwC, arbejde sammen med dem. Vi tog kammeradvokaten og lægadvokater og tænkte, nu teamer vi op. Vi fandt 2 forskellige arkitektfirmaer, vi fandt nogle ingeniører, så videre. Vi byggede vores eget hold, fordi vi vidste godt, at Carlsberg, Real Danmark, eller Real Dania, Pensam, Top Danmark osv., de kunne godt komme med deres. Og så var der lige et ministerium som offentlig institution. Så skal vi også spørge ministeriet, vi skulle spørge Folketingets finansudvalg. Vi skulle faktisk spørge rigtig, rigtig mange mennesker, før vi fik lov til at bruge vores egne penge. Det tog lidt tid, faktisk tog 3 år, før vi fik lov. Og så var der selvfølgelig bykernen. Som sagt, det var Carlsberg første omgang. Så var der også Real Dania, som der, og Pensam, Top Danmark og PFA Pension. Og virkelig nogle aktører, som i den grad godt vidste, hvad det handler om, og det handler om penge. Vi troede, det handlede om noget andet. Der er sådan en lille proces. Vi startede i 2008. I dag er vi i 2013. Og i 2017 skulle vi gerne være færdige med at bygge. Og den har været snørklet. Men i bund og grund, så handler det om, at vi fik et hus, eller vi får et hus. Det der, det bliver lavet ude på Carlsberggrunden. Vi får en ny station, vi får 30-etagers boligbyggeri, og vi får 60.000 kvadratmeter undervisningsbyggeri, fordi vi skal have perfekte rammer til uddannelse.
Så det offentlige-private partnerskab, kan man sige, handler om rammerne for et hus, men det handler jo i bund og grund om, at vi skal skabe glade mennesker, der skal uddannes, og der skal skabes viden. Kom.